Jeg har lavet alle de strikkede værker. De strikkede værker? Ja. Det er ikke helt almindeligt. Nej, og vi har normalt så strikker jeg i mange, mange forskellige farver, men her der har jeg sammen med Fru Fandang har jeg lavet de her helt sorte værker i forskellige teksturer. Alt muligt slags garn og videobånd. Ja. Ja, jeg har også strikket ud af videobånd. Du kan se udenfor, der er deres videobånd nemlig. Den derude, der hænger på væggen. Ja, ja. De udendørs installation, det er videobånd, det er strikket ud af. Gamle VHS-bånd, ja. De kan holde til vind og vejr, fandt vi ud af. Ja. Det blev en jagt efter materialer, fordi at man skulle lede efter kun ting i sort, man kunne strikke af. Og så så måtte mit hoved tænke lidt langt, og der fandt jeg så ud af, at videobånd var en del af det. Ja. Og så ser det så smukt i lyset også. Ja, det ser enormt godt ud. Ja, og Fu har jo så lavet alle de her sådan lidt drømmende monstre, vi har hængende rundt omkring, som snakker sammen med de sorte skulpturer, der hænger her. Ja. Så koncept handler med det underværelse. Ja, det underord. Ja, underværelse, ja. Og det er derfor, at vi arbejder med, kan man sige, det her... Det er for det sort. Ja. Men også lys, fordi vi arbejder med lys og skyggen og refleksioner. Ja. Så når præcis, og når mørket sænker sig, så skaber det også en refleksion inden for det her sorte kuppen, som vi er lidt fræk ved at arbejde med sort i sort. Så skaber det også noget, en meget, kan man sige, lidt mørke, men på en lys, og så opstår nogle fragmenter, eller nogle fabeldyr og formgivning, som meget organisk, som jeg tror, det er blevet levende, det ting, vi arbejder med. Så det er der, hvor vi så stiller spørgsmål, jamen, hvad sker det den anden side af verden? Mm-hmm. Altså, også i den måde, vi også snakker sammen, vi inspirerer mig med kultur og religion og forskelligt. Fordi man tror altid, at universet er sådan noget, hvor det er sådan lidt dyster. Det behøver det ikke være. Og hvem ved det? Hvem siger det skal være? Ja, det kan jo også være noget godt. Jo, ikke? Ja. Fordi at jeg tror også, det er ting som livs mening. Der er også det der med, at man går ind og prøver at finde ud af det her kunstværk. Hvordan andre kunstnere arbejder med det underværk. Det er den der, altså man afbilder noget, man fortolker noget. Og noget, som er godt måske smukt, men noget, som er lidt dystert nogle gange. For eksempel med kirkemaleri, for eksempel, ikke? At man det her, det er sådan, jamen, er det paradis eller helvede? Og det kunne være begge dele, ikke? Og det er ting, vi prøver at finde frem til, det er, at hvad sker det med rum forandrer sig? Og hvad sker det med det mystik bagved? Det materiale, man arbejder med. Og det synes jeg er ret fedt, at vi mødes og kunne arbejde noget. Sådan mere garn og noget, som er simpler. Det efterlader folk lidt til at tænke deres egne tanker og have deres egen drømme om, hvad de oplever, når de ser det. Ja. Ja. Og det er jo ikke det. Altså, I siger det underværende. Men da vi lavede det koncept, har vi ligesom også prøvet at finde ud af, jamen, hvad handler det om. Ja. Der er også en storytelling, det som vi arbejder. Og senere, jeg har snakket om for 5-6 år siden, at vi skulle lave det projekt, men så har det været en proces, at vi fulgte det ting, og Stine arbejder kun faktisk for det meste farve, nemlig. Ja, det er utroligt meget farve, ja. Så det er der mødes noget, som jeg arbejder kun sort og hvid, og de her nuancer, jamen, det er jo den, hvor vi mødes, og jeg synes, det er interessant, at vi... Der er en konceptuel, det ting, vi arbejder med, og det vil sige, jamen, hvad sker der? Jeg spurgte også Stine, kæder du det, når du arbejder med? Så sagde jeg, nej, faktisk så udforsker du med andre strukturer. Ja. I de materialer og med det her tape, ikke? Og også noget, som du kan se detaljer og nogle ting. Så hun skal jo finde det frem til det her udtryk. Og jeg synes, det er så fedt, at det du har spændende, været spændende. Og det er fedt, at du også synes, det er også er spændende at arbejde med. Ja. Og jeg har ikke lavet det her før. Altså det der med, at jeg har med lys med det her ramme. Når lys falder, så kan du se, at der er noget lys, som bevæger sig også i din figur. Også. Så det er også en transformation. Så det vil sige, at hvad vi ser i lyset, vil det samme, som vi ser om natten. Og hele den der refleksion handler om, det er skyggen af noget. Det er først, når det mørker sig. Når lyset er slukket, så kommer skyggen fra. Ja. Og det er jo det, jeg synes, spændende arbejde med. Tusind tak for det. Selv tak. Velkommen.